Hej, mit navn er Jimmy Stuberup, og dette er min præsentation om B7-vitamin, også kendt som biotin, spiller en afgørende rolle i opretholdelsen af forskellige aspekter af vores sundhed. Lad os dykke ned i detaljerne. Betydningen af B7-vitamin, biotin. B7-vitamin er essentielt for flere kropsfunktioner, herunder energiproduktion. Det hjælper med at omdanne den mad, du spiser, til energi og sikre, at din krop fungerer optimalt. Cellesundhed. Biotin regulerer signaler sendt af celler og påvirker genaktivitet. Stofskifte. Det hjælper enzymer med at nedbryde fedtstoffer, kulhydrater og proteiner. Hud- og hårsundhed. Biotin bidrager til sund hud og hår. Støtte til immunsystemet. Det spiller en rolle i immunfunktionen. Kilder til B7-vitamin. B7-vitamin findes i små mængder i næsten alle fødevarer. Nogle særligt gode kilder inkluderer lever og hjerter, æggeblommer. Æggeblommen indeholder biotin. Hele kornfødevarer som havregryn indeholder B7-vitamin og nødder, mandler, valnødder og andre nødder er rige på biotin. Bladgrøntsager, spinat og grønne indeholder dette vitamin, hvor edamame sojabønner en fremragende plantebaseret kilde. Mangel og symptomer. Biotinmangel. Det kan forekomme ved metaboliske lidelser. Symptomer på mangel inkluderer hårtab, hududslæt, nervebetændelse, grå hud, depression, træthed, muskelsvaghed.